Hvordan havde I det, da I fandt ud af, at jeres nye nabo var en flok rockere? Det synes vi var en meget, meget trist nyhed, at vi fandt ud af det. Fordi når man bruger et liv, så håber man lidt tid på, at det er... Hvis man har børn i forvejen, så håber man på, at nogen, der har børn, så ikke børn, hvor han plejer kammerater. Men håber bare, det er en ganske almindelig liv. Så det finder ud af, at det var en rockerborg. Så blev vi igen meget ked af det, fordi vi vidste godt, at det ville betyde, at der ville komme en masse problemer, selvom vi på det tidspunkt slet ikke havde fantasi til at forestille os, hvor mange problemer vi rent faktisk ville få. Ja, okay. Hvad var det, I frygtede mest ved, at der skulle være rockerborg lige inde ved siden af? Det vi frygtede mest er, at det simpelthen er farligt på siden af, fordi der er mange konflikter inden rockere. De blusser op med jævne mellemrum. I de halvandet år, vi har haft med det at gøre, har der været cirka i hvert fald 3 konflikter imellem rockere, eller imellem rockere bander, og de er ofte ret voldelige. Ja. Med skud og den slags. Det er klart, at når man bor lige ved siden af en rockerborg, så risikerer man, at man bliver en del af sådan en konflikt imellem forskellige rockerbander. En af mine venner, som bor i Hvidovre ved siden af en rockerbande derovre, han har fået gennemhullet sin bil med kugler. Og som han siger, der hvor hans bil blev gennemhullet, der sad hans datter ganske kort tid forinden. Så det er sådan set den frygt, der er den værste, det er, at vi er involveret i en væbnet konflikt mellem rockere, som jo desværre historisk har vist sig, at det man har mange af det der slags konflikter mellem rockere. Ja, det er rigtigt, det kan vi godt forstå. Har I snakket med dem, altså ligesom man nogle gange snakker med sine nye naboer og sådan noget? Ja, de første mange måneder snakkede med dem, og faktisk har jeg også snakket med rockerlederen derinde, så sent som for god tid siden. Men man kan sige, vi snakkede mest sammen i begyndelsen. De har på den måde sådan set meget imødekommende i starten, og ville gerne være med til at prøve at se, at vi kunne gøre noget ved de problemer, de godt selv vidste ville opstå fra deres erfaring fra andre steder. Altså det var typisk noget med fester med holdmusik og parkeringer og sådan noget ting. Det talte vi meget om i starten, og jeg havde og har for det test stadigvæk i min mobiltelefon nummer på lederen af rockerbanden derinde. Og kan ringe til ham eller sende ham en sms, hvis der opstår et eller andet, som jeg gerne vil have godt ud. Ja. Men det problemet er lidt, når man har så gjort det nogle gange, altså for eksempel bedt om, at der bliver skruet ned for musik om natten og den slags ting, så bliver man lidt træt af det til sidst. Og så gider man ikke mere. Altså, men gider på et eller andet tidspunkt ikke mere gøre opmærksom på det, man selv synes er almindeligheder. Altså, det er simpelthen for indlysende, at man ikke skal spille højmusik til kl. 2 om natten på onsdag. Ja. Så det bliver sådan lidt at bede folk om noget, som man simpelthen er for indlysende. Det holder man op med på et tidspunkt, så også overgår man lidt mere. Ja, det er rigtigt. Så kan man sige, at så den her dialog og samtaler og sådan, den varer til indtil det bliver klart, at hele at det at have en rockerborg i boligkvarter simpelthen bare ikke fungerer. Og det er det, der er galt. Altså uanset hvor meget dialog man har, så det at have sådan et klubhus for en rockerband, det er ikke i orden at have det i boligkvarter. Når man kigger på, hvad folk forventer at et boligkvarter. Et boligkvarter er sådan et sted, hvor man skal kunne slappe af og være med sin familie og gøre de ting, som man nu gør i sin bolig. Det er ikke det samme, som når man har et klubhus, hvor man mødes for at have det sjovt og så videre. Ja. Man vil nu ellers lave, når man mødes i en rockerklub. Nå, ja, okay. Men altså, har de på noget tidspunkt generet jer? Ja, det har de også. Altså man kan sige, generet, det er jo et meget bredt udtryk. Ja, men det er jo
det op i flere forskellige ting. Altså, signeret ja ved mange fester og lange fester. Altså, nogle af deres fester løber simpelthen til langt over næste formiddag. Parkeringer, totalt kaotiske parkeringer på gaden. Så Hvordan håndterer I det? Sådan nogle ting. Det er sådan almindelige smågener, ikke? Bortset fra, at det ikke er en smågener, men man kunne stadig vågne klokken 3 om natten, og skal på arbejde næste dag. Og så er der sådan, sådan lidt grovere former for genering. Det er, hvis det er, som man kører op og ned ad gaden på store motorcykler, kører op og ned ad fortovet på store motorcykler. Det er et sted farligt. Og et par af vores naboer har også oplevet, at vi så gik ud på vejen og sagde, at det kan godt være, at det er rimelig af den her, og rundt frem og tilbage på den her måde. Det er ikke stille midtervej. Så de er fuldstændig overfuset og kaldt alt muligt kvalitet. Så sådan nogle ting har vi også oplevet. Jamen, hvordan håndterer I det? Jamen, altså, de der lidt mere voldsomme ting, det håndterer vi på den måde, at vi simpelthen anmelder det til politiet. Ja. Det har vi jo valgt at gøre meget de sidste 10 måneder. Det har vi også gjort med altså de festerne med de lange højmusik, på natten og så videre. Der ringer vi også til politiet. Altså vi har holdt op med at sende sms'er til rockerne, fordi som sagt, så når man et punkt, hvor man siger, nu må det lidt op, nu må de snakke for noget af det. Og så er det politiet, der ringer til. Men flytter de nogensinde for den der borg? Ved I det? De flytter dem. Ja, om de flytter et andet sted hen? Ja, det håber vi jo meget. Altså, det som sker nu er, at Københavns Kommune har givet os ret i, at det ikke er i orden at have en rockerborg i boligkvarteret. Derfor så har Københavns Kommune tænkt sig, at det så kan påbud om at flytte. Teknisk set sker det, at huset ejes af en anden person, den faren til en af rockerne. Og det man siger til ham, man giver sig, kommunen sender sammen et brev, hvor man siger, at du skal begynde til at udleje til nogle andre, end det er udleje til nu, fordi han har klubhus for banditter, så det må der ikke bære i det her kvarter. Ja. Om de så har tænkt sig at retsfeste det er også tvivlsomt. I hvert fald er der noget, der tyder på, at de har tænkt sig at protestere, og at så ender sagen formentlig i retten, og sådan en proces kan tage lang tid. Ja, det er rigtigt. Men hvordan er det at vågne op sådan hver dag og ikke vide, om du har fået smadret din bil eller en rode, eller ja? Det er rigtig ubehageligt. Det betyder faktisk, at man, altså, jeg vil sige på en normale morgen overvejer jeg ikke, om der er blevet smadret noget, fordi nu ved jeg jo, hvordan det lyder, når man får smadret vinduer. Ja. Det har vi prøvet på gangen, så det opdager man skal ikke så sent, når det sker. Ja. Men man kan sige, at når man vågner op om natten, så er man meget mere urolig, end man ellers er. Altså, for eksempel har jeg oplevet, at jeg vågnede op om natten, fordi min mobiltelefon løb tør for strøm, så siger den, eller hvad du siger, ikke? Mm. Og når man så vågner op på den der uventede måde, så er man forskrækket. Ja. Bare vågner op. Og det er simpelthen på grund af den der uro og manglende tryghed, som i den her sag giver, hvor man bliver bange og utryg i sit eget hjem. Og det er virkelig ubehageligt. Det kan jeg godt forstå. Det tror jeg lidt, man skal næsten have prøvet at miste den der tryghed for at vide, hvordan det er. Ja. At det er virkelig underligt, at når jeg rejser i mit arbejde og en gang imellem, og på mange måder føler jeg mig mere tryg, når jeg ikke er hjemme, end når jeg rent faktisk er hjemme. Det er ret underligt. Ja. Så lige præcis den der tryghed, som man, når man ikke har i sit eget hjem, den ro, man har, altså, jeg tænker ikke så meget på lyd og sådan noget, men mere den der, at man er sig selv, og en fred og ro, og man selv bestemmer, om man snakker med nogen eller ej, eller altså den der hvile eller ro, som man har, når man er hjemme. Ja. Og som vi alle sammen godt
med sit nærmest. Den har vi ikke. Og det er virkelig ubehageligt. Det har også været en af de ting, vi har sagt meget højt og tydeligt i den offentlige debat, det er det, vi beder om at få tilbage. Det er den tryghed og den ro, som man har i sit eget hjem. Den har vi ikke, fordi når man kører rundt om hjørnet, der hvor jeg bor, så tænker man ikke, det er nok aldrig hjemme. Man tænker, hvad må der sker i dag? Ja. Og masser af dage sker der jo ikke en brik, som den vælger sig nu. Der er masser af dage, hvor der ikke er noget, og så er der andre dage, hvor så er der fest klokken 2 eller 3 om natten, ikke? Og andre dage, hvor der står mus og cykler rundt i hele, eller der sker alle mulige ting, og man ved aldrig helt, om lige i dag er en helt i dag. Eller så kan det ting, der er endnu værre, ikke? Altså, hvornår kommer der nogen kørende forbi og skyder løs, som sker over et år. Den der utryghed, det er nok noget af det værste. Ja, det jeg kan godt forstå. Men har I nogensinde oplevet et skyderi eller en slåskamp i forbindelse med rockerne? Nej, heldigvis. Okay. Men det er jo godt, kan man jo sige. Har I overvejet at flytte så, eller? Ja, bestemt. Ja. Men der var ikke nogen, der ville købe vores hus. Nej, det er jo rigtigt nok, ja. Så om man kan sige, at jeg har tilsnit fra 9 kroner for en, det vil sige 245 husejere i området. Så jeg kan heller ikke stikke hænge i benene og flytte. Nej. Så svigter jeg alle de mennesker, som engang har valgt mig som formand. Ja. Men det er jo klart, at hvis en familie heller ikke engang vil flytte et andet sted ind. Men det kan simpelthen ikke lade sig gøre, fordi der er ingen mennesker, der vil købe et hus, som vi kan sige ved siden af Rockerborg. Og hvis de vil købe det, så vil de købe det for næsten ingen penge. Altså, man kan jo sælge alt, bare det billigt nok. Men så skulle vi vælge at sælge og så indkassere et enormt økonomisk tab og i resten af vores liv. Ja. Fordi vi på et tidspunkt kom til at købe og bruge sig sådan en Rockerborg. Det er rigtigt. Det er jo heller ikke rimeligt. Så jo, vi kunne virkelig godt tænke os at flytte, men nej, altså det er simpelthen ikke realistisk. Og det er heller ikke i orden. Altså det er ikke i orden, at det er dem, der bor der i forvejen, i familier, som har boet der i mange år. Dem, der bor ved siden af mig på den anden side, de har boet der i 50 år. Altså, hvorfor er det dem, der skal flytte? Det er ikke dem, der er problemet. Nej. Det, der er problemet, det er Rockerborg. Vi har ikke noget udstående med rockerne som sådan. Det er vigtigt at understrege. Det, altså, som personer, eller for den sags skyld som gruppe, der har vi har ikke noget specielt udstående med det. Det vi har et problem med, det er, at deres klubhus ligger midt i boligkvarter. Ja. Det synes de strengt taget også selv ikke er det fedeste. De kan også godt se, at det ikke er særlig smart. Men nu er det der, og derfor så giver det sig selvfølgelig ikke sådan med det samme. Men jeg tror godt, hvis man spørger dem, så eller jeg ved, at når man snakker om dem deroppe, så kan de godt forstå, at de ikke synes, det er så fedt. Ja. Ja. Mange tak, fordi du gør og tager dig tid til at svare på nogle spørgsmål. Ha' en rigtig god dag.